Himmerland Boligforening har en bæredygtighedspolitik, der blandt andet indeholder et mål om at nedbringe varmeforbruget i boligerne og det fælles elforbrug med 30% fra 2014 frem til 2030. Et meget ambitiøst mål. Det kræver mere end blot renovering og almindelige forbedringer på de eksisterende bygninger og installationer for at nå de mål. Blandt andet ændring af forbrugsvaner. Og for at ændre det, er det vigtigt at synliggøre forbruget for de enkelte beboere, hvilket EU's energieffektivitetsdirektiv også foreskriver. Derfor har vi haft måler i udbud for 2900 boliger. Det afgørende er for os at have et langsigtet perspektiv på de investeringer, vi foretager. Udbuddet blev vundet af BA Technologies og Kamstrup, som havde indgået et partnerskab. Det, som Himmerland får ud af samarbejdet med BA Technologies igennem vores partnerskab med Kamstrup, er jo netop, at de får de her målere af meget høj kvalitet og meget data. De får et system fra BA, som stiller dataene til rådighed på en måde, så kunden Himmerland kan agere på det og skabe værdi ud fra det. Det er det allervæsentligste ved det her samarbejde. Den digitale løsning, vi endte ud med, synliggør forbruget for beboerne helt ned på timebasis for hver energitype. Og synliggjort på en måde, så alle kan være med. Datahyppigheden er et rigtig godt redskab for dialog med de beboere, som kan have spørgsmål til deres afregnet forbrug eller eventuelt afvigelse fra konto. En stor del af boligerne omfattet af udbuddet har egen varmvandsproduktion, men varmvandsveksler i hver bolig. Erfaringsmæssigt ved vi, at de bliver fejlindstillet eller defekte over tid, men vi har været afhængige af beboernes indmeldinger om problemer. Med de nye målere kan vi opdage fejl hurtigt efter de opstår. For eksempel ved alt for dårlig afkøling af fjernvarmen. En defekt varmvandsveksler kan medføre overforbrug af fjernvarme for 20.000 til 80.000 kr. Om året. Vi har i løbet af de første måneder med det nye system fundet og udbedret 29 fejlbehæftede installationer, som har resulteret i konkrete besparelser for 800.000 kr. Om året. Derudover har vi med alarmfunktionalitet fundet løbende toiletter og lignende, som har sparet beboerne for yderligere 200.000 kr. Om året. Besparelserne kommer 100% beboerne til gode gennem lavere vand- eller varmeudgift, for slet ikke at nævne den klimamæssige gevinst. I Himmerland Boligforeninger har vi energi højt på dagsordenen og har plukket de lavt hængende frugter. Vi har solide datamængder og kvalitet for energiforbruget til afdelingerne på afregningsmålerne, og nu har vi det også helt ind i de enkelte boliger og kan derved være med til at skabe synlighed for os selv og forbrugerne. Løsningen er med til, at Himmerland kan nå målet om 30% reduktion af energiforbrug, og derudover er der overordnet set en væsentlig økonomisk besparelse for vores beboere med løsningen fra BA Technologies og Kamstrup.